I dag vil vi vise, hvordan man laver seje smagsprøver. Vi starter her med, vi tager en kammerjunk og noget Nutella. Vi tager sådan her, altså en kammerjunk ud, hvis I kender den. Og masser af Nutella. Og så en ske, ikke en kniv, en ske. Og så er det bare at lyse op. Nu er det mig, der får alle Nutella af. Så lige færdig. Sådan der. Det må være godt med Nutella. Det skal smage neder. Lige. Hvad skal vi Jeg håber ikke, jeg forstyrrer jer. Måske dammer lidt, men... Okay, Mikkel. Nu skal vi smage den. Hop, den er god. Men mokker. Alle sammen kender sådan nogle jordnødder, ikke? Jeg har aldrig prøvet med Nutella på. Det var lige dem. Så lige hente døden. Hvad? Kan I hente døden? Ja. Vi har også lavet en anden film. Hvad er der optaget, vi ikke? Jo, det gjorde vi. Ja, det er det. Sådan her ser hjemmelavet øl ud. Hey, nu skal vi lige se, om Mikkel han kan lide vores jordnød med Nutella på. Kom her, Mikkel. Og gør sådan ligesom fuglene. Jeg kan synes, det smager godt. Nu vil jeg give dig en. Jeg skal lige prøve noget, Mikkel. Min jordnød. Det her, det er sjovt. Jeg skal lige. Det her er kniven. Ja, det er kniven. Hey Mikkel, vores øl står i vejen. Ja. Smager godt. Ja. Guiden til, hvordan man knækker en nød. Man kan tage den i hånden og kvæste den. Sådan her. Det er en jordnød. En jordnød sandwich med Nutella. Hvor skeen? Den er der. Man kan ikke se den. Jeg skal klikke den i vasken bagefter, og så tage den nye. Jordnød proppet med Sådan der. Nutella. Det skal lige være helt mørk. Og ja, vi har vasket hænder Og vi vasker dem nok lige en ekstra gang. bagefter. Ja. Vask nu. Jeg stikker lige kniven af. Så får du... Prøv lige en til dig. Nej, du får lov til at tage skeen, jeg får lov til at tage kniven. Det her, det er bare lækkert. For meget Nutella. Har du lige puttet skeen ned igen? Ja. Ned i vasken med den. Fuck dig. Jeg tror, jeg går ud på badeværelset, han fylder helt ind her. Han er alt for fed. Tak for det, også sagt. Han var i måde. Hold fast med det. Hold da splitter. Hold fast med det. Tjek bare det. Fuck, det sprøjter. Man skal jo huske at vaske op. Der er ingen, der har prøvet. Mikkel, jeg tror måske, jeg druknet. Nej, jeg har taget den op. Jo, okay. Der er heller ikke nogen, der har prøvet en jordnød med honning. Jeg tror sgu, vi må lige bruge kødhavn. Det jordnødsmør er lavet af, Rasmus. Tror jeg da.
honning. Ej. Nu er det simpelthen lidt for dumt. Jeg ved ikke engang, det er lavet fra bier. Mikkel, ved du godt, at honning er lavet af bier? Ja. Du sagde, at du troede, at honningen var lavet af jordnød. Nej, jeg sagde, at jeg troede, at jordnødsmør var lavet af jordnød og honning. Det er det i hvert fald ikke. Nå, du skal ikke lave en dagens spørgsmål. Jo. I stiller bare... Nej, vi giver seerne derude et spørgsmål. Ja, men prøv at høre. Næste gang vi kommer til at lave et program, så må I skrive i chatten, og så begynder vi at se, hvordan det smager. Det som I siger, at vi kan lave. Men jeg har et spørgsmål i dag. Det er, har I selv lyst til at lave nogle af de her opskrifter, som vi viser jer? I kan svare ja eller nej i chatten. Og hvis I er søde og svarer ja, så må I meget gerne også skrive, hvilken en. For eksempel om det har nogle Nutella. Eller... Vi kan også lige sige, hvordan vi laver øl, ikke? Jo, det er egentlig ikke øl. Der er ikke alkohol i, bare roligt. Det er en Coca-Cola. Så er det Lidt tranebærsaft. hindbærsaft. Og det har man bare blandet sammen. Og så en lille bitte smule vand. Det vil Og det smager bare godt. Det gør det. Så må I vælge. En gang en almindelig cola smager bedre. Det er der ikke. Det er en nye cola. Men prøv at høre, I må meget gerne skrive i chatten. Meget hurtigt. Okay? Jeg tror, jeg sagde okay. Men vi laver lige til sidst et komikshow. Mikkel han starter med at danse lidt. Kom så Mikkel. Dans! Dans! Mikkel dans derude på gulvet. Det er der han skal danse. Han er lidt dum. Okay, jeg tror lige at hvis jeg taber den, så er det ikke min skyld. Nutella, honning. Og den her Nutella, den har vi lige åbnet. Ja. Men Mikkel, vi har da glemt noget. Peanut butter. Det tager jeg sgu ikke. Smag det. Jeg er så modig, at jeg tør at tage en kammerjunk med peanut butter. Vil I se? Jeg smagte det i går. Okay. Det smager af lort. Peanut butter. Og jeg slet ikke brugt skraldeskålen. Så er det væk. Jeg skal prøve noget sindssygt. Rasmus. Her er det. Det her, det er peanut butter, og så gør jeg bare sådan her. Det ser ikke lækkert ud for nogen. Smager af lort, ikke? Værk færdig. Og ja, her snakker vi med mad i munden. Det er lidt varmt. Smager det godt? Okay. Mikkel? Du giver mig noget mælk. Ikke vand, ikke cola. Det hjælper ikke. Mælk. Lad mig en øl. Ej, du får ikke lov til Okay, at- det var peanut butter med chili i. Jeg sagde, den smagte af lort. Og det havde jeg ret i, ikke? Men næste program kommer nok til at handle om noget lidt klammere. Har nok noget at gøre med... Ja, hvad har det noget at gøre med det? Det var dig, der fandt på temaet. Okay. Det er noget med havrefras at gøre. Så... Ja, hej hej. Ja.